Gracias. Herr formand, herr Barroso, du har nu 5 år til at gøre Europa til verdens mest konkurrencedygtige økonomi. I EU regulerer vi forkert. Vi sender embedsmænd til Bruxelles for at sætte priser på produkter med mange udbydere og mange efterspørgere. Det egner sig til markedsøkonomi. Så hindrer vi ulande i at sælge mad til os, tilsætter overpris, opkræver skatter og afgifter og giver pengene ud igen som tilskud efter ejerens formue. En godsejer med 1000 hektar får 100 gange så meget tilskud som en landmand med 10 hektar. Der er ingen loft over tilskud. 20% tager 80%. Landmændenes indtægt er kun en brøkdel af tilskuddene til den fælles landbrugspolitik. Til med diskriminerer vi de nye medlemslande. Vi har også skabt en subsidieindustri og en hær af lobbyister, der rejser til Bruxelles for at få nogle af vores egne penge hjem igen. Nu vil kommissionen så have flere penge til flere planer og mulighed for selv at opfinde nye skatter. Mit råd er, prøv med færre penge, mindre skat, færre tilskud, større frihed til medlemslandene og så rigtig hjælp til dem, der ikke kan klare sig på markedspladsen. Der må også være lidt klode, energi og råstoffer til efterkommerne. Det må være muligt at være miljømæssigt foregangsland. Vi må give de fattigste lande mulighed for at efterspørge mere ved at lade dem betale mindre i EU-kontingent og give strukturfondsmidler til de fattigste egne i de fattigste lande. Millioner af borgere får ikke løn, fordi arbejdsmarkedet ikke er til rådighed for dem. Vi har en centralbank, som tager mere hensyn til pengenes pris end til familierne. EU har fælles mønt og fælles tilbageholdenhed med investeringer. Hvorfor ikke hellere aftale et fælles løft? Lande med underskud på betalingsbalancen øger investeringerne med 5%, dem med balance med 6% og dem med overskud 7%, så vil alle sælge mere for øget beskæftigelse, uden at nogen straffes med ondt i balancen. Økonomisk koordination kan give meget mere vækst og beskæftigelse end de kunstige jobs, der skabes gennem bureaukratiske tilskyndelser. Herre Barroso, som ny behøver du ikke hænge fast i detaljereguleringens overskudslager i Bruxelles. Slip friheden løs. Tak, herr formand.